jeg skulle stukke af fra de der alkoholtoger. Man blev jo helt omtumlet af dem. Jeg er på vej ud til Hygum Kunstmuseum. Jeg læste for et par år siden en artikel. Jeg kan ikke huske, om det var i Jyllandsposten eller det var Politikken. At hvis man skulle se kunst i provinsen, så var der Aarhus, et sted mere, som jeg ikke kan huske. Og så Hygum Kunstmuseum. Så siger du, Hygum Kunstmuseum, hvor ligger det henne? Ja, det ligger imellem Lemvig og Thyborøn. Ude midt på en bar mark i et nedlagt missionshus. Det får meget rosende omtaler, så der er jeg på vej ud, når jeg finder en taxa. Nu er jeg jo så ankommet her til Hygum Kunstmuseum. Og vi er så langt ude vestpå, så det I ser her i baggrunden, det er Cheminova Høfde 42. Her er ganske øde her. Men jeg har været inde, og jeg synes faktisk, at det er et rigtig hyggeligt museum. Det vil jeg godt anbefale. Jeg kan godt lide billederne. Jeg kunne godt tænke mig at komme igen her i hvert fald. Det er helt sikkert. Så hvis ikke I er på de her kanter, så vil jeg da anbefale jer at simpelthen lave en tur ud af det og køre herop. Der er også nogle udmærkede restauranter at spise på. Lav en dagsudflugt og nyd Hygum Kunstmuseum.